Velkommen til Dækimporten i Horsens. Jeg vil gerne vise jer vores nye shop, som er åbnet i dag. Følg med mig. Så er vi nede ind til David Isbys shop, som vil fortælle os lidt, hvad der er herinde. Jamen, det er noget, et nyt koncept, kan man sige, hvor vi har blandet det bedste fra motorsport, det bedste fra biltilbehør, styling, tuning især. Vi har online-delen, vi har speedshop.dk, som er vores webshop, hvor man kan få alle de fede dele, de anderledes dele til de rigtige priser, hvis man skal sige det sådan. Vi har vores fysiske butik, hvor vi har lidt af det hjemme. De gængse dele, hvis man skal bruge alt, hvad man skal bruge til track, det til at komme ud og race lidt. Og har vi det ikke, så får vi fat i det. Det er det, som vi kan. Okay. Så alle de rigtige dele til de rigtige priser. Det her, det er så Speedshops nye afdeling, som I kan se, der har vi lidt af hvert. Så er vi nået ned til Martin, som ejer Dækimporten. Og det kan godt være, at det hele det handler om speedshoppen i dag, men vi kan jo stadigvæk også få fælde her. Kan vi ikke, Martin? Jo, det kan du. Vi har 200 fælde at vælge imellem her i udstillingen. Vi har 800 på vores hjemmeside, dækimporten.dk. Vi har det største udvalg i Danmark, så bare kom an. Det lyder lækkert, det gør. Ja, vi er klar. Så er vi kommet ud på værkstedet, hvor Vulle han står og serverer pølser til os. Men hvis du havde været her, så ville du også have mødt os, Dækimportens Bait Team. Og os kan du møde i år. For eksempel på DHB, eller Fast and the Furious, eller VMAX Tour. Men prøv nu at se at få de fede fælder på bilen. Ring til Martin. Få et godt tilbud. Vi ses derude.